Du er nu kommet i hypnose. Du ser en farve. Den er blå. Den er ikke rød, ikke grøn, ikke hvid, lilla, gul eller pink eller sort. Den er blå. Når du ser farven blå, vil du tænke på Liberal Alliance. Liberal Alliance er et parti. Blå. Vi er Liberal Alliance. Vi går ind for frihed. Vi skal som borgere have ret til at leve vores liv, som vi selv synes. Vi skal være åbne over for forskelligheder, og man skal som præst ikke kunne sige nej til, at vi er et homoseksuelt par. Vi skal have stoppet bandekriminaliteten. Derfor foreslår vi en prøveperiode på en legalisering af hash i 2 år. Liberal Alliance vil have efterlønnen afskaffet, så vi kan få flere hænder i arbejde. Vi har ikke råd til at betale raske danskere for at trække sig fra arbejdsmarkedet. Vi ønsker alle udlændinge, der kan bidrage til samfundet, velkommen. Udlændinge på midlertidigt ophold, der begår kriminalitet, skal udvises. Danmark er raslet ned ad ranglisten over de rigeste lande. Vi er nødt til at tænke nyt og fremadrettet. Vi skal have flere til at vælge erhvervsuddannelserne. Vi skal have skatten ned til maks 40%. Det vil samtidig gøre det meget mere attraktivt at få et arbejde i Danmark. Stem på blå. Stem på Liberal Alliance.